til den her video. I dag så spiller vi Tower Defense igen. Så spiller vi Battle Tower Defense. Det er vel nogen City Battle. Jeg ved ikke, måske larmer musikken for meget, fordi man kunne ikke helt høre mig i første video. Og med sidst der fik jeg unlocket dem her. Det er noget jeg bare ikke lige at vise. Og så har jeg fået sådan power up. Og vi skal lige huske at spinde hjul. Så vinder vi. Og spændende. Alle kigger. Og det bliver 20 medaljer. Det er bedre end 5. Var det ikke 5? Det var ikke sidste eller sådan noget. Så skal vi lige ind og se, hvad for nogle powers vi har. Battle powers. Men det er lidt ligesom det der monkey knowledge point, det tror jeg. Towers. Eller. Aha. Tror jeg, vi vender på den her måske. Tower power XP. Hvad lyder godt? Hvad står der? 500 XP. Tower du double. Åh ja, det lyder godt, men det har vi ikke råd til. Jeg ved ikke, at det der... Der er ikke noget, vi har råd til. Nå, men så går vi da bare tilbage. Hvis der står der 6 powers. Endelig lidt. Hvor blev den sidste af? Ja. Så hed den der. Hvad er det her? Jeg tænker bare, at vi skal gå ind og begynde at spille, fordi jeg ved ikke helt. Hvad er det? Get XP booster. Det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af. Og vi 56 runder, så kan vi jo købe den her. Den der. Jeg elsker den der. Den her kan vi også købe. Den der. Den der. Den der. Og 60 runder for at få flyet. Det er meget godt. Tænk på, at vi allerede har spillet 56 runder. Eller fået 56 af de der dar ting. Og nu er den væk. Det var der. Nå, jeg tænker bare, at vi går hen. Og så prøver vi vores nye ting, som jeg har fået. Gå ind i den her igen, det kan jeg godt lide at spille. Fordi det er bare sådan, dejligt, skal man lige sende lidt bedre. Ham der sidste var mega sød. Og vi kan med for i. Det der, det, ja. Okay, jeg vil gerne have med gitting. Så vil jeg gerne have den her. Og vi tager den der ud, og så spytter den ud med en kanon. Nej, det der kan det ikke skyde med tabelen, det der. Okay, jeg skal til at skyde mig. Stop. Ja, det er fint. det skal bare lige gå lidt hurtigt, det der. Ja, vi... Og den her, hvor er den nu, de kom ikke her. Fireball! Nu. Den her kunne vi også sætte. Der er jo stor rækkevidde. Den kunne jeg sætte her. Der. Syre. Så nu er der noget, der bliver ramt, så får det syre, og så gør det i syre. Så lige så stille. Jeg vil gerne vinde.
Oh nein. Gott. Speichern. Ich soll ja. Oh nein! Oh nein! Alle wurde! Ich muss Geschichte wie so ein Fett in der. In OP! Nein, er war so tot! Oh, der Schreike wie! Ich kann jetzt Skills benennen, weil ich. So, schnell! Das ist der erste Leder. Gewehr ist die von der Schelle. Ja. Das ist der Ranger. Bleib nicht länger auf. Ja, ich bin wieder mit der Pop. Ständerbusch für Horde. Also kommt 400. Und der Bibio, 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 Bibio. Okay, så dør jeg bare. Så find en ny en at spille med, eller hvad? Vi ser. Det gør han ikke. Så må vi bare spille en ny rundt. Later. Så. Hvad får vi til dig? Så den der. Den der. Den der. Ninja! Den er over, men den er ikke lige det bedste. Hvis jeg skal sige det. Så må vi jo bare i gang. Jeg tror, den der fireball, der gør, at de kan, at den kan skyde. Hvorfor sætter den først der? Det er jo ikke særlig godt, fordi så hvis de når også med at komme mega hurtigt, eller så tror det ikke. Jeg sætter to. Jeg tror også, det er fireball. Det er lige gode, vi dømmer ingen. Okay. Eller gør vi? Okay, hvis jeg sætter den her, så er det en stor rækkevidde til. Den her, den er en rækkevidde til hele mappen næsten. Jeg tror, hvis jeg går med, ikke har en større rækkevidde. Det kan række på hele mappen! Han er bare mistet 8 så lige med at sige hej. Hej.
så han begynder altså at lave. Altså han den på. Måske, denne gang kunne vi måske sende dig. Jeg elsker minigun. Fordi den styrer man nemlig selv. Fireball. Han ved ikke, han selv skal styre den. Okay, jeg tror, jeg skal spørge op til en minigun. Den kan skyde over hele mavet. Den er rigtig god. Ja, det gør det. Minigun!
Danke. She said, "Cause it's a meme." Okay, vi skal gøre en anden. Tak fordi I så med, og vi ses en anden gang. Hej hej.